har noget på hjertet, spørgsmål, bidrag, kommentar, så må I gerne rejse op nu, eller op med en lap, og så får I ordet. Så op med hånden. Jeg kan se, at vi har den første hånd herovre på højre hånd. Værsgo. Det er Jonas Hyrts, og jeg vil rigtig gerne lægge for. Det, der gør, at jeg nu rejser mig, det er egentlig, at jeg har en ærgelse over, hvordan de sidste års kongres er blevet afholdt. Jeg er ærgerlig over, at en god indledning med årsmødet og en god beretning, efter min mening, alt for ofte bliver afløst af en uskøn debat. Jeg ved godt, at nogen som skal tænke, at det er nemt at stå her med en rigtig god notering. Og jeg er også godt klar over, at der er nogle af vores kollegaer, som under ulykkelige omstændigheder er blevet ramt af PLS, hvilket kræver en psyk af dimensioner. Men for nu for pokker den ja-hat på, når vi er samlet her i Herning. Det dur, undskyld mig, sgu ikke, at vi står her og brokker os foran pressen, vores dygtige medarbejdere og alle de unge mennesker, som vi vil have i vores erhverv. Det er fair at være uenig. Det er fair, at man er utilfreds. Men vær nu i det mindste konstruktiv. Og i stedet for at samle hele ammunitionen til svinekongressen, så kunne man måske tage og adressere og aflevere nogle af ens frustrationer til rette vedkommende over året. Vi står i en fantastisk situation. Vi har en gylden mulighed med den her notering for at udvikle vores bedrifter og vores sektor i en endnu mere bæredygtig retning. Lad os nu nyde det, og lad os nu tage ja-hatten på. Er I med på det, så synes jeg, at jeg skal give hinanden en stor hånd, og så lad os få en god kongres med en god og konstruktiv debat. Jeg glæder mig. Tak for ordet. Landsforeningen af Danske Svineproducenter vil gerne kvittere for et generelt godt samarbejde på det tekniske og det politiske plan. Se i lyset af de seneste års mange kampagner mod vores svineproduktion og vores medlemmers virksomheder, finder vi det nødvendigt, at vi kæmper side om side. Men i forhold til avlen, Erik, far ikke kun vred, far er skuffet. Det er ikke til at holde ud at se på de retssager, der følger i kølvandet på dårlige beslutninger omkring dannelsen af det nye Danbelt. Der bruges millioner af medlemmernes penge på retssager, som aldrig skulle være ført. LFS skyder på alt, hvad der har med Danish Genetics at gøre. Er det nu særlig værdigt? Er det klogt, når LF ejer Danbelt med 51%? I gik efter en enkelt mand og tabte knap 10 millioner. Det virker som om juristerne i Landbrug & Fødevare har tabt situationsfornemmelsen. Måske er det på tide at skifte organisationsadvokat ud. Vi ved det ikke, men noget er der galt. Erik, du vil sikkert hævde, at Dansk Svineproducenter var med omkring bordet, da nogle af beslutningerne blev truffet i LFS og VSP. Fair nok. Der er en årsag til, at vi i dag kæmper for vores rettigheder side om side og ikke fra samme organisation. 2019 har været præget af kontroller på stort set alle fronter. Erik, vi mangler klar offentlig afstandstagen fra disse useriøse kontrolindgreb, der er hos slagterier, svineproducenter og transportører, der eksporterer smågrise. Det nærmer sig ren hets fra de offentlige myndigheder, og det er ikke i orden, at LFS, som det politiske organ, holder lav profil, fordi Landbrug & Fødevare har en anden dagsorden. Erik, vi opfordrer til at gå imod LF-strukturen og skabe jeres egen kommunikationsplatform, så vi sammen kan kæmpe svineproducenternes sag. Lad nu mere lege med veninden fra Danmarks Naturforening, som taler om klima og bæredygtighed, for egen regning, uden at drage svineproducenterne ind i det. Hans nye klimapanel er endnu et popsmart nummer, formentlig udtænkt af djøfferne på Aksjegård. Han vil erfare, at den opbakning for økologer og klimatosser ikke vil hjælpe. Da DR i tre afsnit Mit liv for dyrene, radikale veganer, som du selv nævnte før, fulgte en veganaktivist, den selv samme som brød ind
i Danske Stald i foråret sagde nej til at forsvare svineproducenterne. I forsvarede heller ikke erhvervet, da TV2 holdt mikrofonen passivt foran en anden dyreaktivist i programmet, Bæk og de andre aktivister. Senest ønskede I udelukkende at køre sagen på det journalistiske, men ikke at forsvare jeres medlemmer, svineproducenterne, da TV2 og Greenpeace lavede en kreativ sammenkobling mellem luftvejsledelser og naboskab til gårde med svin. Vi har nok at se til, at Dyrens Beskyttelse, Greenpeace, økologer, veganer og sågar medier og statsansatte, der arbejder målrettet på at miskreditere vores dejlige erhverv. Det er på høj tid, at vi sammen sætter foden ned og siger stop. Du kan regne med os. Vi regner med din og LFS støtte. Kan vi det? Tak for ordet. Og fortsæt godt også. Tak, Kim. Tak for bemærkningerne. Jeg har selvfølgelig også noteret mig ikke det hele, men jeg har noteret mig nogle ting. Jeg vil også godt kvittere for et rimeligt godt samarbejde. Kommunikation, det er en svær ting. Det ved vi alle sammen. Og samarbejde i dagligdagen, det synes jeg sådan set, vi har på de parametre, vi har. Hvor vi svært især skal stå, når vi blandt andet har møde med ministeren og styrelsen. Det synes jeg sådan set, vi supplerer hinanden godt. Og det kvitterer også for den aftale, vi fik lavet ned ved Vildsvinhegnet. Og det har jeg også tidligere gjort. Så kommer det ind på de retssager, vi skal have afviklet. Det vil jeg da meget, meget gerne. Ingen tvivl om det. Jeg vil gerne ind med. Men jeg har bare også sådan, at jeg er sat i spidsen til at skal forsvare de danske svineproducenters interesse. Og når der er nogle beløb, der ikke er betalt, så derfor kan jeg ikke lægge sagen, før vi kommer længere frem. Men jeg vil meget gerne have en dialog om tingene. Du nævnte også, at vi har tabt en retssag. Det står jeg på mål for. At vi har tabt en retssag i forhold til en af den genetiske magler. Du fik lige nævnt, at på det tidspunkt, der vil jeg nok gå tilbage og så sige, at vi sad nær på bordet. Jeg vil lige minde om, det sagde jeg også til jer, og derfor synes jeg, at jeres kommunikation vedrørende det, at det skulle gå efter formanden, det skulle jeg lade være med. Det er jo sådan, når man træffer en bestyrelsesbeslutning. Nu sidder jeg i lidt andre bestyrelser, og også tidligere gjort det. Ja, det er altså, når man træffer nogle beslutninger, så følger man dem til, hvis det er det. Vi render ikke af pladsen. Vi tabte en retssag, det erkender jeg. Jeg synes ikke, at viserne var, som jeg havde forventet, de skulle være. Men jeg anerkender også det danske retssystem. Men der må jeg bare sige, I burde have taget et større ansvar, i stedet for at gå i jeres ugefaks og så kritisere. Det havde klædt jer bedre. Og der vil jeg så også lige vinke en lille smule også. Nu er vi her. Der vil også finde en lille smule, det kunne I måske også have gjort lidt i forhold til den presmeddelelse, I har sendt ud i dag. Fordi at I ved ikke alt, det er vist længe, men jeg vil bare lige tillade mig at tage noget op af lommen her i forhold til den kritik, I har givet af den måde, vi har håndteret den sag med op fra Peter Kjær Knudsen af og hans familie i forhold til, at der var støv, og man kunne blive syg af det. I går eftermiddags. Jeg ved sgu ikke, at jeg må op, det gør jeg. I går eftermiddags, der fik vi at vide, at der kommer en konklusion på TV2, hvor de trækker tingene tilbage. Og overvejt, der blev kommet til at stå, der var en stramning, der TV2 bragte historien med nyheden under overskriften. Svin kan gøre os syge. TV2 vil også notere, at de har ingen dokumentation for, at det forholder sig sådan i Danmark. TV2 de vil også nævne, at det heller ikke er klart, at der findes dansk forskning på området, som ikke entydige resultater har på området, og det burde TV2 har nævnt. Vi arbejder på en anden måde, end I gør, og det kan I selvfølgelig ikke vide, men en gang imellem skal man måske lade være at kritisere med de store bogstaver, hvis ikke man har den viden, som de andre arbejder. Vi arbejder på en helt anden plan, men det jeg gerne vil have, at vi løber os alle sammen på, det er de resultater, vi opnår. Så nævner du, om vi er en del af Martin Mærkes presseberedskab. Jamen, vi er Landbrug Fødevare, vi er en del af det fællesskab, der hedder Landbrug Fødevare. Og det er stolt af, og det medbyder vi ved at være. Jamen, jeg vil starte med at tage ja-hatten på, og så vil jeg rose jer alle sammen, både bestyrelsen og alle medarbejderne,
Og jeg synes, det er fantastisk dejligt at se den her forretning og høre, hvad I alt har gang i. I gør det jo for os alle sammen. Og så kommer vi tilbage til, at jeg synes, sammenhold er jo det, der skal gøre, at vi kommer igennem. Lige nu her går det skide godt, og man kan også fornemme, at stemningen er lidt bedre i år, som det var sidste år. Det er jo dejligt, men der bliver også dårligere tid igen. Og derfor skal vi saftsuseme lære at stå sammen. Alle os svineproducenter. Fordi ellers så får vi et problem. Fordi der er rigtig mange, der ikke synes, at vi skal have så stor en svineproduktion i Danmark. Så lad os nu arbejde sammen på pokker. Tak for det. Kære Knudsen, velkommen med. Allerførst så kan jeg ikke undlade at komme med en kommentar til Jonas Myrt. Fordi at, der er et godt gammelt ordsprog, der siger, at uenighed gør stærkt. Og det er jo sådan set ikke det, du siger. Du siger, at vi skal være enige alle sammen. Så bliver vi jo ikke stærkt. Jeg vil bare sige, at jeg er sådan set glad for, at du ikke var født, dengang Stavnsbånd blev ophævet. Så troede det nok ikke blev ophævet. Jeg synes, det er helt urimeligt, at det er en lille del af svineproducenterne, som dækker 100% af det politiske arbejde, og også det der veterinære arbejde, som er inde under det, som genafgifterne de dækker. Jeg synes det er beskæmmende, at vi har nogle svineproducenter siddende blandt os her i dag, som kører på frihjul, fordi de kører af de andre avlsselskaber. Det er helt i orden, at de køber af de andre. Der skal være frit marked på det, og det er også rigtig godt, for det er også fremad. Men jeg synes ikke, det er rimeligt, at de ikke skal være med til at dele det politiske og det veterinære arbejde, som vi andre, som alle svineproducenter får gavn af. Og det synes jeg, I skal gøre noget ved. Vi kigger på, om vi kan finde ud af, at det vi bruger genmidler til og fælles nytte. Og vi har kigger på at holde et møde med Dansk Genetik, hvor vi vil drøfte forskellige ting med dem. Det har vi ikke endelig fastsat, jeg ved, det vi arbejder for i øjeblikket. Og lad os nu se, om ikke vi får samlet tingene på en eller anden måde, hvad det er på. Der har været så få svineproducenter i år, som har lukket deres større op for åbent landbrug. Jeg ved, at sporene skræmmer med de her rabiale mennesker, der fiser rundt omkring os. Men jeg synes, vi skal gøre et eller andet for det. I vores område, der er det, der har været flest af, det er der en, der har dyrket æbler nede på Lolland, og så har en champignonsgartner og en tre gårdbutikker og sådan noget. Og det er jo ikke helt det, vi som husdyrproducenter træder ind med. Hvis vi så sammenligner os med kvægbønderne, mælkeproducenterne, så har han klar fordel, når han skal have gæster. Han lukker bare døren op, så kommer de. Vi andre, vi skal bruge 30-35 mennesker til at holde åbent landbrug, hvor de andre, de ligger med fag. Der mener jeg, at vores både slagterier, men også måske landbrug og fødevare, bør gå lidt ind og sige lidt større økonomisk kompensation, for det er fandme galt med stort arbejde at holde sig en åbent landbrug, når man er udstyret. Det kan jeg helt til at sige. Og så den kompensation, du får for den skrom, den er lige til at... Nej, det sagde jeg ikke. Så uden for min egen område, der står sådan et skilt og kan pege over på Dansk Svineproducenter, at jeg har fået med dem, og selv sat et telefonnummer og holdt. Og nu har jeg haft 25 drop-in besøg inden for til kvart år. Der står telefonnummer ude i min store sten ude i gården, hvor gårdens navn står. 25, der lige har drop-in og sagt, hvad kan vi komme ind og kigge? Jamen det er fint nok, men ikke før på lørdag eller et eller andet. Det synes jeg er en succes. Yderligere så har vi kinesebesøg cirka hver tredje uge. Og cirka 1-2 gange om måneden har vi skoleklassebesøg. Så jo, vi har rigtig mange besøg, og jeg synes, det er utroligt givetigt at have de besøg. Så lukke børn op, gutter, der sidder her rundt omkring. Jeg er utrolig glad for alle de tilråb, jeg får undervejs på min færden. Men den, at jeg skulle repræsentere skussepolitikken ved at stikke ude i bussen, den er ny. Og det imponerer mig alligevel, at jeg får lejlighed til at svare på, at hvis der er noget, I kan tage op til diskussion med mig, så er det i hvert fald, at jeg har aldrig nogensinde stået for, at vi skulle forsøge at gemme os
stikke noget under gulvtæppet eller stikke noget ind under busken. Vi har verdens bedste landbrugsorganisation i Danmark, fordi vi er i stand til at sidde sammen og lade meningerne brydes med hinanden på tværs af store og små forskellige dyr og med vores virksomheder. Og så kan vi melde ud næsten altid i fuld enighed. Og det mener jeg er en af grundene til, at vi står enestående stærkt i Danmark i forhold til vores kollegaer rundt om os. Der samles tyske landmænd for at demonstrere i dyb frustration, fordi de kan ikke finde nogen venner. Når jeg taler med mine kollegaer i de andre lande, så er det jo ikke et spørgsmål om de har en mødefrekvens med de relevante ministre. Så er det et spørgsmål, om de overhovedet kan få et møde med deres ministre. Så hjertelig tillykke. Vi er en kæmpe succes. Jeg så i formanden for landet fødevarer, der er bedst. Direkte på, direkte kontakt.